Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvad er problemet? Hvad er problemet? Hvad fejler du? Hvad fejler du? Hvad gør ondt? Hvad gør ondt? Jeg har feber. Jeg har feber. Jeg har hovedpine. Jeg har hovedpine. Jeg har hoste. Jeg har hoste. Jeg har ondt i halsen. Jeg har ondt i halsen. Jeg har ondt i maven. Jeg har ondt i maven. Jeg føler mig syg. Jeg føler mig syg. Hvor længe har du haft det sådan? Hvor længe har du haft det sådan? Har du feber? Har du feber? Har du taget medicin? Har du taget medicin? Er du allergisk? Er du allergisk? Har du smerter? Har du smerter? Jeg vil undersøge dig. Jeg vil undersøge dig. Åbn munden. Åbn munden. Træk vejret dybt. Træk vejret dybt. Host en gang. Host en gang. Det gør ikke ondt. Det gør ikke ondt. Det er en infektion. Det er en infektion. Du skal hvile dig. Du skal hvile dig. Drik mere vand. Drik mere vand. Tag denne medicin. Tag denne medicin. Du bliver snart bedre. Du bliver snart bedre. Har du spørgsmål? Har du spørgsmål? Kom igen om en uge. Kom igen om en uge. Pas på dig selv. Pas på dig selv. Du skal tage disse piller. Du skal tage disse piller. Du skal blive hjemme og hvile. Du skal blive hjemme og hvile.